Flere af vores søer her på Brejnhøjgård Golfklub var efterhånden vokset meget til. Vi søgte derfor dispensation hos Esbjerg Kommune omkring oprensning af disse. Efter besøg fra kommunens folk, hvor de havde gennemgået søerne, fik vi dispensationen. Vi har derfor igangsat oprensning af søerne på Sletten hul 7 i højre side, Ådalen hul 2, de 2 små søer, Ådalen mellem hul 6 og 7, Skoven mellem hul 2 og 7, samt den lille sø på portrætbanen. Og med før- og efterbillederne i denne lille video kan man jo tydeligt se den store forbedring. Specielt Sletten hul 7 var meget tilgroet, og i sommermånederne kunne man se bolde, som nærmest lå oven på vandet, fordi de simpelthen ikke kunne trænge igennem. Ådalen sø mellem hul 6 og 7, tror jeg, der var flere, som ikke havde registreret, at der rent faktisk var en sø. Den var næsten vokset helt til med siv. Hermed er alle søerne klar til den nye sæson, her i dette jubilæumsår for Brejnhøjgård Golfklub. Så rigtig god golftur derude. Mm-hmm.